Vi er en produktionsvirksomhed, som mest arbejder i tyndplade. Vi valser og standser og bukker og får galvaniseret vores varer, som består af kabelstiger og kabelbakker og alt, hvad der hører til af ophæng og vægskinner osv. Vi drøftede på et tidspunkt, at vi skulle kende vores globale kostpris på vores produkter. Det vil sige, at vi skulle afgøre, om vi skulle have dem produceret i Østlandene eller i Kina, og hvor meget vi skulle lave selv. Samtidig så begyndte en del af vores slutkunder at forlange varer af europæisk kvalitet, og det udelukker ligesom, at man tager til Kina. Og de strategiske overvejelser gjorde så, at vi blev enige i bestyrelsen om, at vi ville automatisere alt, hvad vi kunne, og det var ligesom det ryg, der skulle gøre, at vi blev rationelle i fremtiden. Baggrunden for, at vi kom i gang med det her automationsprojekt, er, at vi sidste sommer havde en ferieafløser på, som lige var kommet ud af gymnasiet, og han stod så og lavede de her manuelle opgaver med at stoppe trinene ind i vangerne. Og det kedede ham rigtig meget, og han kom og spurgte mig på et tidspunkt, om ikke vi kunne automatisere den slags dødssyge opgaver. Og så tegnede jeg en tegning og viste den til John og sagde, må jeg ikke prøve at lave et forsøg med det her? Og det gav vi ham så lov til, og halvanden måned efter, der var der en prototype, som fungerede. Jeg fik jo faktisk den her prototype til at virke. Jeg byggede selv en lille computer til den, og der var pneumatik på, og strøm og alting. Så jeg kom jo til John og sagde, prøv at se her, så kunne jeg trykke på en knap, og så kunne den køre i 30 sekunder eller et eller andet. Og det er på basis af den, at vi så har sat det her projekt i gang. Jeg havde mødt en fra Dansk Produktionsunivers til et møde inde i Dansk Industri, som præsenterede mig for det her kuponprojekt, I havde oppe. Vi vidste godt, hvordan vi skulle designe maskineriet, men vi havde ikke know-how til at arbejde efter de mange direktiver, som man skal følge, når man designer den slags. Og for at det er lovligt, når vi har fremstillet det, så skal vi have det CE-mærket, og den CE-mærkning, den har vi ikke rigtig forstand på selv, og det har vi så fået konsulentbistand til. Jeg tror, at vi vil kunne lave en 30-40% mere på en dag, men det er jo ikke fordi selve takttiden bliver meget anderledes, end den er nu, men maskinen kommer bare til at køre hele tiden. Og det vil sige, at den operatør, som bliver tilbage, han kommer til at gå og kontrollere. Når han laver den slags opgaver, så vil maskinen stå stille, mens han kontrollerer det. Nu kan den køre samtidig med, at han går rundt og kontrollerer alting. Og det vil sige, at maskinen vil faktisk køre kontinuerligt, hvor den måske kører 50-60% af tiden nu. Ja, vi vil faktisk spare halvanden person, hvis vi kører for fuldt tryk, vil jeg tro. Jamen alt andet lige, så bliver der jo færre hænder per produceret enhed, men det vi forventer, det er, at vi vækster i samme grad, som vi automatiserer. Så det er for at sikre vores eksistensberettigelse, at vi simpelthen er tvunget til at gøre det. Så det handler om nu, det er at skabe mere omsætning ved hjælp af den prisreduktion, vi kan lave på grund af den automatisering, vi har gjort nu. Jamen, det er gået fantastisk godt. Den konsulent, som kom, gravede sig direkte ned i projektet fra starten af. Og vi har også fået det ud af det, at nu har vi skabeloner, og vi ved, hvordan man griber sådan en proces an til næste gang. Vi er inde i en hel masse af de standarder, vi ikke vidste noget om tidligere. Så vi har virkelig givet et know-how-ryg nede i værkstedet. Og skulle vi selv have forsøgt at lave den dokumentation, som skal til for at CE-mærke produktet, så ville vi have brugt mange måneder, og sikkert ikke nået det rigtige resultat alligevel. Så den indsats, vi har kunne gøre ved hjælp af det kuponprojekt, det har simpelthen været helt uvurderligt. Jeg vil meget gerne deltage i sådan et projekt en gang til, fordi at det ryg, det giver, når først man har frie hænder til inden for en begrænset sum at hente know-how ind i huset, den gør simpelthen, at man får mandet op rent indsigtsmæssigt på en helt anden måde, end hvis man selv forsøgte at løse tingene fra starten af.